Jeg ringede hjem til min far. Jeg havde lige trænet med Ronaldo og gik helt amok. Og han råbte også igennem telefonen. Render mig lige pludselig rundt med alle dem, som man har set op til i jeg ved ikke hvor mange år. Jeg hedder Nicolaj Brøden Frederiksen, og jeg spiller fodbold for Juventus FC. Kom op på førsteholdet i Juventus, det er det klart, men det er en stor klub, og de har mange spillere, de har mange ungdomsspillere, som også har potentiale til at komme op på førsteholdet. Selvfølgelig håber jeg, at det bliver mig og ikke en eller anden, men jeg er også godt klar over, at sker det ikke, jamen så er det måske til at tænke på at enten blive udlejet eller finde en ny klub. Altså den mulighed, jeg fik, det er jo de færreste ungdomsspillere, der får lov til at prøve det. Så for mig der er den her mulighed, den var meget, meget svær at sige nej tak til. Og alle dem, der har sagt, at jeg ville vende hjem igen, og alle de ting der, og at det ikke ville gå. Og jeg vil aldrig nogensinde komme på førsteholdet hernede, og jeg vil aldrig nogensinde få lov til noget hernede. Det har jo bare vist sig at være forkert. Alle de træninger, jeg har haft med førsteholdet, og den Asian-tur, jeg lige har været som jeg lever med dem på. Det er helt vildt. Privatfly, fans, der lige pludselig bryder ind på dit hotel. Alle mulige ting, som man bare tænker, okay, det er det, der vil aldrig nogensinde ske. Hvis man så tager for eksempel Ronaldo, han snakker med holdet, han griner, han laver jokes, han snakker med os unge. Og hvis vi lige pludselig ikke lige forstår noget i en træningsøvelse, så er han meget god til at give fra sig og fortælle os og lære os nogle ting. Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. I starten, der kunne jeg godt mærke, at det var sådan lidt, wow, hvad sker der ikke? Render man lige pludselig rundt med alle dem, som man har set op til i jeg ved ikke hvor mange år. Og man har ligget og set YouTube-videoer af og tænkt, åh, gider jeg kunne være sammen med ham og være ligesom ham og din og datten. Så jeg vil sige, de første 2-3 træninger, der var jeg virkelig sådan, okay, wow. Jeg ringede hjem til min far, jeg har lige trænet med Ronaldo og gik helt amok, og han råbte også igennem telefonen. Det er op af ens selvtillid at kunne få lov til at træne med derop. Hvis nu for eksempel som angriber, jeg laver et mål på Buffon eller et eller andet, ikke? Mod nogle af de store stjerner, så opper det selvfølgelig selvtilliden. Og det opper modet på at kunne udrette mere. Hvis vi gik 10 år tilbage, og der var nogen, der sagde, at du vil sidde i den her klub med det talent, du har lige nu her, så var der ikke nogen, der havde troet på det. Jeg startede til fodbold med dem, der var 2 år ældre end mig selv, og spillede sammen med dem i 6-7 år. Indtil jeg mener det var 12 år. Men så blev de lige pludselig for store til mig og var lidt stærkere og større end mig. Og det gjorde faktisk, at der var et langt stykke tid, hvor jeg ikke spillede fodbold, fordi jeg ikke rigtig havde lysten til det. Og så kom jeg så ned på det hold, som var med samme alder som mig, hvor de havde en træner, som var helt fantastisk. Og han hjalp mig helt sindssygt meget, og han fik bare glæde og lyst til at spille fodbold tilbage igen. Som fodboldspiller, der er der et pres konstant fra trænere, fra klubben, fra fans, fra dem, der både kan lide dig og dem, der ikke kan lide dig. Ej, der er ikke skyggen af noget, jo. Rødt kort. Jeg vil sige, hele omverdenen sætter der lidt i et fokus og et pres, der gør, at du skal præstere 24-7, og gør du ikke det, jamen, så bliver du bare hakket ned på og bliver svinet til og alle de ting der. Simse! Men har du, spiller du en god kamp for eksempel, så er du jo guds noget, ikke? Og du er den bedste spiller, og din er datten. Men hvad hedder det, spiller du en dårlig kamp, så er du lige pludselig en dum gut, ikke? Ej, du har også været heldig. Så han tegnede Dybala på et tidspunkt,
Nu vil han lave en tegning af mig. Det er lidt en skræmmende ting, hvad det egentlig kan gøre ved folk, når andre har succes. Der er rigtig, rigtig mange, som skriver, kan du ikke lige skaffe nogle billetter til en Juventus-kamp, eller kan du ikke lige skaffe en trøje? Det er jo ikke noget, jeg har lyst til. Jeg har lyst til med mine venner, at jeg kan være mig selv.